giver det ikke til nogle andre, der så skal spille det. Du bestemmer selv. Og giver det til andre, der tænker på, der lader du det ikke være op til, hvordan lyder min bas egentlig? Hvordan lyder de her strenge egentlig? Altså, er der en begrænsning, eller er der en... Sådan... Ja, jeg tænker også på den traditionelle måde, hvis du skriver klassisk musik, eller du skriver, så skriver du noget, du komponerer noget på klaver gerne, så skriver du det på noder, og så giver du det til en musiker, der så skal spille det. Men når du selv laver det på din computer, så er det ligesom en billedkunstner, der står foran lærredet og siger, at det skal være det du putter på lærredet i starten, det kan være det, der bærer hele nummeret. Du skal ikke give det til nogen. Første, anden og tredje violin, han er sagt for det hele, og bestemmer selv fortolkningen. Ja, det skal ikke oversættes, det skal ikke igennem endnu et lag mennesker. Og det er rigtig fedt i denne samme. Jeg elsker også at spille sammen med nogen, men jeg elsker også det der med at kunne lave hele pivetøjet selv. Ja. Men netop kontrasten mellem det digitale og så det analoge, hvor man kan sige, at det analoge, det står for måske mere en kropslig, taktil, direkte adgang til, eller hvad kan man sige, output fra vores følelser og vores fortolkninger i forhold til det digitale. Der ligger et lag imellem. Der er noget håndlag, der er nogle muskler, der skal gøre et eller andet. Ja. Det er svært. Du skal hen og dreje på en knap på et plugin eller gøre et eller andet. Hvis du siger, at nu skal den her lige bentes, den her tone på din synthesizer, så skal du hen og have fat i en knap og dreje på den. Hvor der har du dine muskler i dine fingre, og du gør nogle ting med din krop. Ja, det er rigtigt. Det er, der må være en milliard informationer, når man begynder at analysere, hvad det er, man gør, når man spiller analog på et analogt instrument. Men der er også noget med, som vi selv talte om, før vi... Ja, det er den analoge verden, der lige banker på. Nej, men altså uberegneligheden i det analoge ting, jo, når i og med, at de ikke er digitale og ikke er kopier af originaler, så gør de også noget, som ligesom også mennesker er temperaturafhængige og lysafhængige, og der er en masse af de ting, som vi som mennesker er afhængige af, som de også er. Altså, og vi taler om en synthesizer, hvordan en analog synthesizer eller en analog billede også er temperaturafhængig af lys afhængig, og det er digitale ting jo på ingen måde, kan man sige. Så det er en stor forskel, og de er jo ikke temperaturafhængige. De navigerer i hvert fald nemmere igennem at være uafhængige af den verden, der omgiver dem på en eller anden måde, det digitale. Altså hvor det andet, det hænger mere sammen med den verden, vi omgiver os med. Ja, og uberegneligheden, det er jo for fanden det, vi lever for alle sammen. Du vælger Polaroid-kameraet, fordi du gerne vil have noget analogt og noget langsommeligt. Ja. Jeg kom sådan lige nu, da du sagde det, til at tænke på Polaroid-kameraet. Det er jo datidens svar på Instagram. Det er jo et instant-kamera, det vil sige et billede, der bliver skabt i øjeblikket. Ja. Og er tingene ved at rykke sig sådan, så det, som for få år siden var instant, det er gammel hat i dag, eller hvad man kan sige, langsomligt analogt i dag. Altså rykker tingene så? Ja, de rykker sig, men de rykker sig heldigvis også tilbage igen. Ja. På en meget fin måde. Så jeg fik faktisk lidt et chok, da jeg gik over til fotohandleren, efter jeg opdagede den der underlige blomst på nogle af billederne, og tænkte, hvad fanden er det? Og så gik jeg over til fotohandleren, og så kom jeg ind i det der fotohandler, og jeg tænkte, han er ved at dø, ham fotohandleren. Så var der fuld af unge mennesker, og hans hylder var fulde af store kameraer, for folk købte film til. Så der kom man ligesom ind i en verden, som jeg troede var død. Jeg tænkte, nu er det digitale helt overtaget. Og der åbenbart, så går det i ring, lige så vel som at det oppe i JA Radio også udvider op for Frederiksberg. Han sælger analog radioapparater og siger, at hans største flest kunder, det er kvinder under 30, der gerne vil have det der nu. Man vil gerne have et rigtigt stævanlæg. Og hele den der ting, man vender tilbage til, jeg synes, jeg er rigtig, rigtig sundt. Ja. Og meget, meget charmerende. Men det går i ring, og det er jo derfor, vi sidder her i dag. Det er jo fordi, jeg laver den her podcast om analog fotografi, som nogen havde spået død, og smidt deres kameraer ud i en papkasse til storskrald, ikke? Altså, hvor man kan sige, at nu, som du sagde, du var på den blå avis for at lede efter mørkekamera. Gamle kvalitetsanaloge kameraer, de er altså på vej op i pris, jo, fordi folk har fundet ud af, at de kan altså noget, og det giver noget til processen, og putte en rulle film i kameraet og gå ud, i stedet for bare høvle løs digitalt. Ja. Det er klart, pressfotografer og så videre, hvor vi gerne vil se et billede af højhuset, der venter, det vil vi gerne se nu på forsiden af Ekstrabladet.dk. Det kan vi ikke vente til om 2 timer, når filmen er fremkaldt, og fotografen har været i mørkekammeret, han har fået scannet det ind, og bla bla bla. Ja. Det er noget andet, men som et skabende medie,
der er den her langsomheden i det, som jeg godt gad at tale med dig lidt om. Langsomheden i den skabende proces. Ja. Jamen langsomheden i skabende proces, altså for mig, det tager lige så lang tid at skabe noget digitalt som analogt, men det er bare udgangspunktet, når jeg laver det, når jeg har et analogt udgangspunkt, er bare vigtigere, der er mere vægt på det. Det er fuldstændig som dengang man sad og samplede, dengang det var rigtig besværligt at sample, da sampleren kom frem. Man kunne sample en halv sekund eller 1 sekund i starten. Og det var nok til, det ændrede musikhistorien. Altså hele hiphop blev skabt på baggrund af sampleren, der kunne sample enormt lidt. Og i dag gider folk jo ikke engang sample mere. Og sample, det vil bare sige, at man indspiller et kort øjeblik. Fordi nu hukommelse, det er blevet så billigt, så nu kan du bare indspille, altså digitalt. Og dermed, det er meget sjovt eksempel også på, hvordan det, at når noget bliver for tilgængeligt, så bliver det også, så mister det også interessen for os som mennesker, eller vi mister interessen for det som mennesker. Og der tror jeg lige præcis, at den langsomhed, der er i den lille kamp, der er ved det, som det analoge også har, det gør, at det bliver mere interessant, fordi det sparker til vores følelser på en helt anden måde. Og det er det samme i en arbejdsproces også. Der skal være en lille kamp. Der skal være en kamp, ja. Det skal der altså. Og der skal også være en vis form for læring, kan jeg også forstå. Altså man skal bruge noget tid foran instrumentet, eller kameraet, eller sin skrivemaskine, eller hvad man nu gør. Læret. Man skal bruge noget tid på det. Hvis det bliver for nemt, så er det ligegyldigt. Ja. Så er der ikke den modstand, som skal til, før man får trykt noget ud. Der skal altid være en kamp. med det. Jeg har også altid elsket de jazzmusikere, som havde en lille kamp med sit instrument. Chet Baker og Ann Miles. Sådan nogle. Det er ikke sådan totalt flyvende virtuoser, men det de får ud igennem er, du kan høre, at der er kæmpet med det. Og den kan jeg altså rigtig, rigtig godt lide. Hvis vi har for let ved noget, så bliver det kraftedeme kedeligt hurtigt, ikke? Og det bruger du også selv i din egen proces, din kreative proces, kan jeg forstå. Hvis du ikke bare er en, der siger, hov, der var 2 toner, de lyder da okay, det er sgu et nummer. Ja. Nej, det går desværre ikke. Der er ikke nogen overspringshandlinger, for jeg fortælle, nu jeg har haft det med 1,5 måneder, prøve at skrive ligesom den næste single, og jeg har ikke haft noget, som i kernen var stærk nok, synes jeg. Jeg lavede hele numre færdige, og så bare sådan, da de var færdige, bare, ej, fuck det er ikke stærkt nok. Og nu har jeg så endelig for 2 dage siden fundet noget, som jeg synes, det her, det er godt. Altså, det skal sige mig selv noget. Og det kan man ikke snyde på en eller anden måde. Jeg gider man kunne ved at dekorere det mere og mere, og lave det flottere og flottere. Hvis det er usundt inde i midten, så kan man sgu ikke nok så meget på det. Og hvad gør du så? Hvad er din lakmustest? Jamen, min lakmustest, det er meget det, jeg gør, at når jeg sidder og laver nummeret, og så går jeg hjem om aftenen herovre, jeg bor lige over i forhuset, og så når jeg så kommer om morgenen og tænder for lortet, så vil jeg have, at jeg skal have kuldegysninger. Og hvis jeg ikke får det derfor, så er jeg nødt til, så må jeg sige, ej, det er sgu ikke godt nok. Så prøver jeg lige et par gange og se, om jeg kan dekorere det. Men jeg skal selv blive rørt af det. Jeg skal selv sidde, ikke med tårer i øjnene, men selv sidde og tænke, fuck, det lyder godt, det der. Du skal simpelthen blive grebet af det. Jeg skal simpelthen blive grebet af det. Ja. Og det er sådan en ret effektiv måde egentlig. Så prøver man jo at overtale sig selv og sige, det er skide godt det her, og det er også interessant. men det er svært at snyde sig selv. Ja. Jamen, Lennart Ginman, tak fordi at du tog imod mig her i dag og havde lyst til at dele ud af dine egne erfaringer og dine oplevelser omkring mødet mellem det analoge og det digitale, hvor det, kan jeg forstå, det analoge spiller en rigtig, rigtig stor og gennemgående og afgørende rolle for din skabende proces. Det gør det, og tak fordi du gad høre på mig. Det var hyggeligt. Nummeret, du her lyttede til, hedder The Helsinki Waltz. Det er skrevet og udført af Lennart Ginman, og det kan streames for eksempel på Apple Music. Dette var, hvad jeg havde valgt at delagtiggøre jer i denne episode 15 af Sølv og Grønne Skove. Er der nogle perspektiver omkring analog fotografi, som du synes, jeg bør behandle, så hører jeg gerne fra dig på Sølv og Grønne Skoves Facebook-side. Jeg hører i det hele taget gerne om, hvad du nu end har lyst til at kommentere. Her til slut har jeg kun den faste udgangsbøn tilbage. Få nu støvet det gamle kamera af og se at få fat i nogle ruller film, og gå så ud og tage nogle billeder, sort-hvid eller farve, med eller uden brug af lysmåler.
Og fremkald selv eller send filmen til fotohandleren. Det skal ikke komme ind på det. Og husk endelig at abonnere på Sølv og Grønne Skove. Der er mange flere episoder på vej. Hvis du synes om Sølv og Grønne Skove, så husk at give den alle de stjerner, du synes, den fortjener. Og husk også gerne at dele podcasten. Du kan som nævnt også finde Sølv og Grønne Skove på Facebook, og her er du velkommen til at skrive en kommentar til podcasten. Mit navn er Jan Schmidt. Tak fordi du lyttede med. Du har lyttet til Sølv og Grønne Skove. Danmarks første podcast om at fotografere på film.